Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi skyde op i krogen. Og vi er 4. Så 4 piger. Nej, 4 drenge. Så her. Og min stopper. Og vi går i gang lige nu. Og vi går i gang. Vi sidder og hygger med drengene lige nu. Og hvis I skal syge med, så subscribe til kanalen og like og kommentere. Og vi skal også til Klovnens hus lige om lidt. Så der kommer også en video der. Jeg håber, I vil se med. Og vi går i gang. Og jeg er første, og min storebror anden. Og Abdo tredje, og så her han er fjerde. Og han er anden. Og jeg er første. Og han der bag ved mig. Hvor og han er anden. Og vi går i gang, og jeg starter. Han er det første. Kan I se de der pinder? De der 2 pinder der, ikke? De skal være derfra, altså sådan her. Så skal vi skyde ind i. Ja, nu! Skud Apple mod 10 højt. Vi skyder lige nu. Er I klar? Ja. Selvfølgelig. Det er min tur! Ja! Det er min tur. Ja, kosta Martina! Han er dum. Fuck det, man! Han er fucking bløste boy, man. Jeg flækker på hånden på os. Han er du ved, Conny. Nid i munden. Hvad er han? Ja, kom nu. Zombie! What the fuck? Vi vil på nu. Ja. Det er så stort. Du er lige. Sig! Hvor helvede? Amato! Og nu er det mig. Er I klar? Kom nu. Og vi har hver 60 skud, så vi mangler alle 2 skud. Og hvis jeg skyder nu, så har jeg kun 1 tilbage. Så vi skal ramme. Og vinderne selvfølgelig får røv. Eller taberne taber for røv. Så er der bare ikke der himlen video. Jeg kan bruge sådan en på mig. No! I vil ikke stå. Skal I også like og sådan bare skrive sig ned? Fuck det, man! Ja, nu. Det er mig. Nej, det er mig. Væk, man! Væk! Fuck! Det er altså... Kom så! Kom nu så her. Ja. Takkert, jeg står her. Kom så. Vent. Nej. Hvad sidder I? Kom så. Hvad sidder I? Sådan. Nej. Ja. Og man vil selvfølgelig min styrer. Nu skal der være. Og det var sidste skud for mig. Det var sidste skud i næggen igen. Det er kun én. Og det er kun skud. Nej, jeg er færdig. Ja, du er færdig. Og hvis de andre ikke kommer, så er det mig, der vinder. Yeah. Og så skal de få rør af mig. Hver gang. Kom så, maskine. Hver en skud.
تريك دلوقتي هو اللي يدي سكر طالع ده تروي دي باب شو مد الزاوية لا أفضل طايل تقدر تقول Nej, jeg er ikke skyndt dig. Ja, du skal. Nej. Når du kun hvad har du mangler? Jimmy, tror du? Fuck. Ja, så skal du stå her. Hvis så har også rammer så er det mig, så har det skal skyde op på dem, man. Ja, så er det så her. Så her. Kom nu. Nej! Ja, farvel. Og nu kommer der lige en trickshot af mig. Og nu kommer der en trickshot på mig her. Gå væk, Anne. Oh my god. Og nu får du råbt de her 3 skud. Jeg skud 3 gange på dem. Og nu skal jeg skyde. Han er færdig. Oh my god. Du var لازم Sidste 2. طايتهم. لك اوبا يا فادي Nej, det her. يا فادي اضربها بقوة. لا تضربها هيك. ايه سيبك لا شو هي اللعبة؟ تعال شو هي اللعبة؟ Tusind tak for det, guys. Bye.